walking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old unsigned? For old unsigned. Hej Mia, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag bliver det bare en helt almindelig dag i mit liv. Jeg tænkte, det kunne være meget hyggeligt. Det er meget chill. Det kan også lidt. Min søde kæreste og jeg er lige ankommet til kontoret inde i København, hvor jeg sidder 3 gange om ugen. Putte sidder her mere eller mindre hver dag. Jeg arbejder jo lige nu for ham og for Fovi, som desværre er out of the house lige nu. Men som jeg faktisk skal arbejde for i dag. Så det kan være, måske også frem til fald, at det er muligt, at jeg kan få lov til at vise jer en lille smule af, hvad jeg egentlig laver, når jeg er her. For det ved jeg, at der er mange, der efterspørger og ikke rigtig lige helt forstår. Og det kan jeg måske egentlig også godt selv forstå. Er nu gået 4 timer, venner, og jeg sidder stadig foran computeren, som jeg gør all day, every day. Faktisk er jeg ved Niklas i dag, og min primære opgave hos ham er ligesom at stå for hans sociale medier. Det er både hans LinkedIn, det er hans Instagram, det er hans YouTube, og i dag har jeg siddet og redigeret den første YouTube-video for i dag. Jeg skal lige have redigeret en til, inden jeg går her kl. 16. Mit ansvarsområde hos ham, så varierer det lidt, hvad jeg laver. Nogle gange så siger jeg også til ham, hey Niklas, vi skal lige ud og filme, kommer du lige med en gang? Andre gange sidder jeg og skriver posts til hans LinkedIn-profil. Andre gange sidder jeg og redigerer videoer til hans LinkedIn-profil. Og ja, det er sådan meget forskelligt, hvad jeg laver faktisk. Så det er også derfor, det nogle gange er lidt svært at vise jer, hvordan min arbejdsdag egentlig forløber, fordi der er ret meget gang i den hele tiden, og fordi jeg laver så meget forskelligt. Men nu prøver jeg at tage med, og så håber jeg, I synes, det er hyggeligt. Det er altså ved at være tid til en lille frokostpause nu, så derfor smutter jeg lige ned og møder min kæreste, Sofus, som er tilbage fra et af hans shoots nede foran. Jeg skal også lige hurtigt i tieren, for de plejer at have læsebriller, og jeg kan mærke, at det har jeg virkelig brug for, når jeg sidder og kigger så meget ind i en skærm en hel dag, så ja, jeg får hovedpine. Kender I det? Eller er det bare mig, der er ved at blive mega gammel? Det er nok det sidste. Venner, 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 venner. Jeg beklager, at jeg ikke rigtig lige har fået opdateret super meget i dag, men det har haft noget at gøre med, at jeg lige skulle omtænke en strategi, jeg ellers havde lagt. Min kæreste og jeg skulle have været til Fyn i aften i bil, fordi Sofus han havde et job på Fyn i morgen, så det passede med, at vi sådan kunne køre sammen. Det blev aflyst på grund af corona, så jeg skulle lige tænke sådan i lidt andre baner og lige have koordineret med min mor. Sådan. Men det lykkedes alt sammen, og nu blev vi hentet i Nyborg og kørt til Roskilde af min kæreste, så det er sygt rart. Så lykkes det alt sammen alligevel. Grunden til, at vi skal til Fyn, er, at min mor har fødselsdag lige om lidt, og der vil jeg selvfølgelig gerne være der, selvom jeg bor langt væk. That's why. Nu er jeg lige i gang med at pakke en kuffert, den er dernede, med alt muligt ravelse, og så skal vi sådan set bare afsted. Ja, følg med. Godmorgen, venner, og velkommen til min mors køkken her på Fyn. Hey. Jeg er lige stået op. Jeg stod op for 2 timer siden, og så er jeg siddet på sofaen og scrollet TikTok, så that's productive. Nu har jeg taget mig sammen. Jeg er kommet i tøjet, hvilket vil sige, at jeg har taget nattøj på. Og nu skal jeg til at lave noget morgenmad, for jeg er mega sulten nu. Ja. Og så skal jeg i gang med arbejde. Jeg kan mærke, at jeg virkelig har haft brug for en af de her hjemmearbejdsdage. Det er lidt dejligt, at det ligesom er på Fyn ved min familie, fordi dammit, jeg har været presset her over det sidste stykke tid. Også med julekalenderen og så videre, og jeg har endda været ude i overveje, om jeg skulle stoppe den. Men nu kører vi lige lidt videre, og så ser vi, hvordan det går. Men ja, food it is. Venner, klokken er allerede 15, og jeg har slet ikke fået opdateret så meget, som jeg gerne ville, fordi jeg havde en computer, der drillede helt sindssygt, og jeg nåede kun lige at smide dagens
kalenderafsnit op til tiden, som I lige er blevet så manuelt at sidde og udgive den. Videre til næste video, ikke? Fordi sådan er det at lave julekalender. Ej, nu skal jeg heller klage. Nu er det sådan set bare i gang med at lave næste video til i morgen. Det bliver nok den her, faktisk. Jeg skal til at sidde og redigere nu, tænker jeg. Umiddelbart. Bliver det ikke? Jo. Jeg tror, det kommer til primært at blive vlogs fremover, fordi jeg har simpelthen for travlt til sådan at lave andet. Jeg sidder skam stadig foran computeren med mine læsebriller og ser intellektuel ud. Skinne bedrager. Jeg er lige i gang med at redigere en video mere. En video, som jeg faktisk havde glemt, at jeg havde liggende. Så det er perfekt. Der var lige bonus. Mor og jeg har kaldt fyreaften nu. Og holdt da op en den stor, lange tynd. Det skal blive overværende. Vi har kaldt fyreaften nu, eller sådan, det ved jeg egentlig ikke, om vi har, men nu laver vi mad. Ja, du er god til at finde de tanker. Vi skal have lakse, frikadeller, vi skal have sweet potato fries, og vi skal have bønnefritter.